Hej så, det er Lars Holgaard fra YouFrame, og i dag har jeg en undren. Som I kan se, så er jeg ude at handle. Eller, det passer ikke helt, jeg er vende på en webshop at handle. Og jeg har købt mig emballage. Det går ud fra, at det gør I sikkert også ofte, så det er der ikke så meget spændende nyt i. Jeg har købt et par stykker af dem her, og jeg har købt et par stykker af nogle lange rør. Okay, det er sådan fint nok, det er ikke relevant. Det som der er spændende nu, det er, hvorfor i alverden, at de ikke prøver at skaffe mere salg. I den her fine pakke, jeg fik tilsendt, som der var et langt rør, fordi jeg havde nogle lange emballage, jeg købt. Jeg havde sådan en uendelig pose, de bare har svejset i begge ender. Så lå der en faktura i, og den ligger lige her. Den er fin, og den er jeg glad for at få med. Super! Men hvorfor er der ikke mere reklame? Hvorfor er der ikke et forsøg på at på noget mere salg? Jeg mener helt seriøst, hvad sker der for dem? Og det er ikke kun til AV-form, som jo er et glimrende firma. Det er generelt alle webshops. Hvorfor prøver jeg ikke at skaffe nogle flere penge fra mig? Hvorfor prøver jeg ikke at få dem op på jeres nyhedsbrev ved et eller andet unikt tilbud, I ligger med? Hvad med, at hvis jeg handler der igen, får jeg 15% rabat? Hvad med, at jeg bare kan se jeres produkter? Jeg tænker, prøv at gøre et eller andet forsøg på at få mig til at handle der igen. Jeg ved godt, at nu handler det business to business, så skal man selvfølgelig være fin, og man skal ikke prøve at lave alle de her fine, fancy tricks. Jo, man skal. Men seriøst, altså, kom i gang. Få noget mere salg. Altså, jeg vil gerne købe flere ting hos jer, men hvis I ikke prøver på til at gøre det, så gør jeg det i hvert fald ikke. Og så sagt, som jeg sagde i starten, det er ikke kun AV-form. Det er det hedder. AV-form, der har det problem. Jeg har købt produkter for online i mange år, og det er godt nok sjældent, der ligger mere med. Nu når jeg laver videoer, så tænker jeg, hvad kan være grunden være til det? Det kan kun være noget juridisk, der gør det, og det kan jeg ikke forestille mig. Så som jeg siger, hvis du hører videoen her, og du har en webshop, kan du så komme i gang med at få nogle flyers, eller et eller andet ned i dine produkter, så du kan lave noget mere salg. Og lige en sidste pointe, jeg kan næsten høre spørgsmålet, er du klar over, hvad tryk koster? Ja, det er jeg. Gå ind på Minutryk, der er en spil, jeg har fået fjernet, den snakker om, at han overvejet at gøre det. Men ellers så er Google et super smart værktøj, hvor du kan søge efter flyers, eller tryk, og så kan du købe dem meget billigt. Hvis du køber 1000 styk, så har du for mange, men så får du en meget billig stykpris. Men jeg er ret sikker på, at selv hvis du kommer til at betale 5 kroner per stykke, hvilket du ikke gør, så skal du nok tjene penge på det her, hvis du gør det rigtigt, og du giver det rigtige tilbud. Og hvis du giver 2 kroner, eller 5 kroner per stykke, så har du nok allerede fået et tilbud, hvor du er blevet taget lidt bag i. Og hvis det virkelig er økonomien, der er galt på den, så kan jeg fortælle dig, at et simpelt A4-papir, du printer ud igennem din egen printer, det tror jeg virker langt bedre, end at have en faktura kun. Så lige note, hvis du prøver at sælge noget på en webshop, sørg for at generere noget mere salg. Det er altså rart for din forretning, at du ikke skal bruge Google AdWords penge på at få kunden ind igen og igen og igen. Det er rart at generere mere salg automatisk.